Og den hvide bro sejlede en båd med to. Båden den vippede, og Diana hun skreg: "Åh, Brian, jeg elsker dig. Elsker du mig som før? Det kan du tro, jeg gør. Hvor skal vi bygge, og hvor skal vi bo? Strandvej nummer to, der kan vi ikke bo. Der bor min oldemor, der har hun boet i 2000 år, uden en kaffetår." Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg bliver rigtig glad, hvis I liker dem.